så er ventetiden over. I'm back, baby! Nu kommer de nye afsnit af Venner. Oh my god, you kissed that guy! It was dark, and he was a very pretty guy. Glæd dig. Seriously, good luck marrying me. Onsdag 21.30. You guys are the best! Nu er det nye katalog fra Spis kommet. Ring og bestil det på telefon 33 48 48 33. Kiks og kager med mindre fedt. Vitalinea gør dit liv lidt lettere. Med det nye nummer af Familiejournalen får du jubilæums-CD'en Danmarks Sangskat. I Danmark er jeg født, der har jeg... Indspillet specielt til dig fra os. Husmål er dejligt. Husmål. 17 dejlige danske sange. De sad overbord. Det var en lørdag aften. Sunget af en perlerække af vores mest populære kunstnere. I sne står urt og busk i skjul. Det er så koldt. Køb Familiejournalen med jubilæum-CD'en i morgen. Undskyld, de måtte vente, men deres værelse er klar nu. Ja. Tag et skrabespil fra Dansk Tips tjeneste. Et hyggeligt dobbeltværelse på tredje etage. Ja, ja. Det kan hurtigt blive en sjovere dag. Er du nu sikker på, at det var et dobbeltværelse, jeg bestilte? Hvad var? Nej, det var da suiten. Var det ikke? Ja, var det ikke? Bogstavhjert gør ventetid til hyggetid. I kan vinde op til 600.000. Og med det nye bonusord er der ekstra chance for gevinst. Jeg tror så godt, det var kongesviten. Bogstavhjert. Det kan hurtigt blive en sjovere dag. Fra nu af, eller i hvert fald fra i morgen, så starter vi på en frisk. Kender du Sisse? Sådan. Hvor svært kan det være, når vi bare kommer op i ordentlig tid? Man ved det hele. Bog altså. I jagten på det gode liv. Et sundt læge i en sund krop. Og det der, ikke? Og så kommer der altid et eller andet på tværs. Vær god ved dig selv. Læs Sisses dagbog på tisse.dk i januar. Nyt afsnit hver dag på nettet. Vil du have nye udfordringer? Drømmer du om et nyt job? Klik ind på ofir.dk. Der er tusindvis af nye job at vælge imellem. Ofir. Danmarks største jobsite. Just call my name, and I'll be there. Jeg glæder mig utrolig meget. Sol og sommer. Ja, kølige drinks. Og lækre fyr. Barcelona. Pyramiderne selvfølgelig. Med den danske sommer, så trænger man nok til at se solen danse, tror jeg. TV2's tekst-TV. Sidste nyt. Hvert minut.